on YouTube. Vi vil spille The Forest. Hej YouTube. Spiller med Christian. Han er en guttermand. Vi er begyndt på den bane, vi er på vej ind på. Kære Gud. Jeg svår hele mit hjerte. Jeg håber, at når det er, at man den nye opdatering, at man kan, man kan trykke C på det der, så man kommer derhen, i stedet for at du starter i flyveren, og jeg bare starter derhen. Ja. Og kaste grenade. Og vi har bare et mega stort projekt foran os. Ej, jeg er ikke så stort, som jeg har. Ej, men det har været kæmpe stort. Men. Okay, sjovt. Jeg er lige kommet ind, og jeg skulle have noget med. Jeg elsker spil. Nej, hvor er det faktisk. Det er også... Jeg følger. I am in the plane. Er du her? Shit, jeg lægger, når jeg optager. Okay, det gør jeg faktisk ikke. I hvert fald ikke særlig meget. Og bare lige der i starten, den snød mig. Den hackede mig. Lol. Vi vil kigge i Jason, det måske jeg er jo en chokoladebar. Der duer. Og der er en ting. Nej. Der var lige en chokoladebar. Nå Kasper, jeg kommer nu. Hvis det er over med dig. Jeg har lige fældet et træ. Og Jes, der røg ned mod os. Og jeg røg ned. Døde du? Shit, jeg døde. Og nu må... Er det rigtigt? Jeg skyndte at komme derhen over. Og lige mig. Nå ja. Day survived 5. Fuck, min skærm, den er bare blevet helt rød. Det er noget, jeg ikke har levet op. Nej, fuck. Pis. Jeg er nede. I'm running to you. Nå, jeg Kasper, glemte du at gemme? Nej, Jo, du gjorde sgu da så. ikke en skid. Hvor er de der brænde, vi har sat på den der anden trap? Trap? Nej, vi havde ikke noget af det. Jo, vi havde sgu da. Nej, den havde vi ikke noget at lave færdig. Så dudt. Nej, Kasper. Du havde glemt at gemme. For jeg kan... Nå, lol, det kom nu. Gennem 2 gange. Lol, det kom nu. Undskyld. Ligger der ikke træer dernede? Hvorfor fuck har jeg ikke min økse, eller... eller hvad det hedder? Det var lige her, jeg fløj ned. Arrows. Fuck, laver man den? Nej. Hvordan fuck laver man i den der? Ups. Hvad laver jeg? Vi har sådan en bug i vores home, hvor det er, at vi bare kan gå over i sådan en båd, og så er der bare rent derovre hele tiden. Ja, jeg kan lige vise dem. Jeg skal også blive ordnet. If you go this way, jeg vil have det. Vi får begge to nu. Sådan der. Så jeg har også været nu. Det er buggen, den er også meget, så begge to får nu. Nå, det er fordi jeg glemte at gemme, Kasper. Så har jeg jo ikke fået mine ting med mig. Nå ja, det skal også gemme.
Det er du her, mand. Nå, MS skal vi gå op og holde med træ. Ja. Nå, jeg har ikke min økse. Lige meget at lave bare en ny. Så får det på en pil. Det må i hvert fald ikke lave en min. Jeg nakker lidt den her. Dø! Men fuck, hun ikke få nakket for sådan et slag lige i hovedet, mand. Det skal du fandme lige se på videoen. Jeg begynder at hugge til at træ. Okay, jeg mangler. Kan man godt høre min mus. Ja. Jeg vil starte den der, jeg har slået på den. Nå, okay. Kan du høre mig nu? Jeg tror, jeg brækkede benet på den. Jeg løb et humpe. Man kan sgu da ikke brække ben, tror jeg, herinde. Det lyder sgu da lidt forkert. Jeg tror, jeg har brækket ben på den. Jeg kan fandme også brække ben på dig. Jeg vil brække det fast på dig. Hvad talking about, jo? Jeg tror lige, jeg sætter mig ned. Der er en edderkop. Det er den lidt ulækker. Ja. Jeg hænger lige noget kø op. Noget rigtig kød. Den. For det kan gå ud dernede. Nej, der er en, der er joinet. Prøv lige kigge op på flyveren. Og jeg er dangerous dupe. Prøv at se den pocket, den her, du sidder med her. Og så har vi også en lille bok. Jeg har bare sådan en lille grotte, som skal sige ud til en lille sø. Og så kan vi gå ind i den her sten. Det er sådan en boksten, mand. Og jeg siger, skal vi bade, Kasper? Ja. Nej, det fører helt ud. Jeg kan lige gå ud her. Nej, jeg skal ikke gå ud. Kasper, hvis du går ud, så kommer du ikke tilbage. Gør man ikke? Never say never. Nej. What the fuck? You with what the fuck? So many. Goodbye YouTube, and this is the first video of the forest. Fuck, jeg troede lige der var 2 seriøst. Nå, de sidste minutter skal vi lige ind ad 3. Det her, det er vores sted. Det er godt nok meget stort. Vi har også brugt meget tid på det. Der var en periode, hvor vi ikke spillede det, fordi... Det ved vi ikke. Det var fordi, vi lige fandt et andet spil, vi hellere ville spille. Nu kommer der en eller anden bus over til os. Jeg vil snakke om. Ja, skal jeg væk? Jo. Og så trykker vi, og snakker vi, og så trykker vi, og snakker vi. Nej, den kommer ikke over. Jeg tror, han lægger. Jeg tror, jeg tager mig egentlig. Dens computer kan ikke trække spillet. Jeg kan ikke engang trække, den starter, mand. Nej, jeg glemte, der var en fælde lige der. Så jeg var lige smooth, var jeg. Så gå der væk, Brøndby. Sæk. Og hernede, det er faktisk en bug, faktisk. For det er et safely place, og ja. I tænker nok, nej, nu kæft. Men seriøst, hvis I finder det, tag det. Det er et safely place, men hvis I logger zombier derned, så er det ikke safely så er det ikke safely mere. Men nej, det bliver, det bliver den video i YouTube. Det bliver del 1 af The Forest. Siger du også lige farvel, Kasper? Farvel. Vi ses. Vi ses næste.